Disneys Aladdin skal have europapremiere som musical i Danmark. Det er en meget stor opgave, som kræver meget forarbejde og et dygtigt team for at få det til at fungere. Vi har fået lov til at komme med helt ind bag tæppet for at se, hvordan det hele bygges op med skuespillere, dansere og scenografi. Og med os til at vise rundt er Rebecca, som selv har medvirket i en del musicals, blandt andet High School Musical. Hej med jer. Her hvor jeg står lige nu på den her tomme scene, vil der om ikke særlig lang tid være rigtig meget gang i den. Det er nemlig her i Fredericia, at Aladdin-musicalen skal have europapremiere. Når man sidder som tilskuer til en musical, kan man slet ikke forestille sig, hvor meget arbejde det er med at lave en forestilling. Men det vil jeg gerne vise jer i den her programserie. I dag er det rigtig spændende, for vi skal se, hvem der er blevet valgt til de forskellige hovedroller. Og så skal vi med til fotosession i København. Vi skal også være med på den første rigtige øvedag. Pressen er inviteret til en smagsprøve på forestillingen, og vi er selvfølgelig også med. Vi skal tale med kapelmester Christian, som står for musikken. Men allerførst, lad os lige se, hvem der er blevet valgt til hovedrollerne. Christian var en af dem, som var med i den sidste gruppe i Callback. Ja, det blev desværre ikke mig. Jeg fik ikke lov til at være med i Aladdin, men sådan går det nogle gange. Man kan ikke være lige heldig eller passe lige godt ind hver gang. Men til gengæld, så er der åbnet nogle andre muligheder for mig, og jeg ser allerede frem til to andre forestillinger, jeg ved, jeg skal lave. Så alt det bedste til Aladdin herfra. Ja, konkurrencen er hård, men det viser også noget om, hvor store krav der stilles til den her forestilling. En anden, der har været med i hele forløbet, er dig, Pelle. Hvordan gik det? Kom du med? Ja. Ja! Ej, hvor godt. Tillykke. Tak. Er du glad? Jeg er mega glad og mega lykkelig og helt vildt taknemmelig og alt muligt spændende. Udover alt det her, hvad betyder det så for dig at være med i den her forestilling? Nu er det et par dage siden, jeg har fået det at vide, og jeg har virkelig tænkt over det der. Jeg har tænkt over mange ting. Ja. Og det er virkelig svært at sætte ord på, hvad det betyder for mig. Men det betyder selvfølgelig, det er min første enormt store rolle. Og hvilken rolle det er at skulle starte ud med. Altså, jeg er helt rundt på gulvet, så vildt er det. Nu skal vi til fotosession i København, hvor der skal tages billeder til det første pressemateriale. Hvad var din første reaktion, da du fik at vide, at du skulle medvirke i Aladdin? Overvældende glæde og begejstring og gå på mod. Jeg har lyst til at få manuskriptet med det samme. Jeg har lyst til at høre sangene med det samme. Virkelig, virkelig stor glæde over det. Fordi det er en fed rolle og en fantastisk historie. Disneys Aladdin for mig er barndom og glæde og fantastiske sange og et univers, som jeg altid har drømt om at på en eller anden måde være en del af, da jeg var en lille pige. Så det er jo vidunderligt at få lov til at være sådan en Disney-prinsesse. Marie-Lucie og jeg spillede jo sammen i Les Miserables. Jeg tror, det er en fordel i forhold til det, vi skal til at lave med Jasmine og Aladdin. Fordi at vi jo kender hinanden rigtig godt. Vi er jo så også privat blevet rigtig gode venner. Og det tror jeg, der hjælper rigtig meget. Man ved, hvor langt man kan gå i forhold til hinanden. Den kemi, som man så har umiddelbart, fordi man er gode venner, er jo så fantastisk. Fordi nogle gange skal man skabe den. Altså skal man møde hinanden for første gang og forhåbentlig få en kemi sammen. Men det er ikke altid, at det lader sig gøre. Men jeg ved, at vi har kemi sammen, fordi vi har spillet sammen før også. Noget af det vigtigste i en musical er musikken. Ligesom der kræves rigtig gode skuespillere på scenen, så kræves der altså også nogle rigtig gode musikere nede i orkestergraven. Det kalder man det sted, hvor alle musikerne sidder. Og Christian, du er jo en slags chef for alle de her musikere. Udover at spille rigtig godt, hvad forventer du så af din trup? Jeg forventer, at de er velforberedte, har en god attitude, og så forventer, at de kan mange forskellige stilarter. Fordi det, der er svært ved musical jobs, som de her, eller sådan nogle shows, det er, at der er mange forskellige stilarter inde i forestillingen, som man kan både spille jazz og rock og pop og klassisk. Og jeg vil godt lige fortælle en lille historie om, hvorfor det hedder en orkestergrav. Maja. Det er på engelsk, der hedder det en orchestra pit. Ja. Og hvis man har set Formel 1, så ved man, at man laver pitstop. Og en pit, det er den grav, der er inde på et værksted, hvor man kan kravle ind under bilerne for at reparere motorerne nedefra, så man kan se bremserne og gearet og alle kablerne og slangerne nedefra. Og så har man valgt at kalde det en orchestra pit, så det er det samme som på et værksted. I dag er jo første øvedag. Hvad har du af forventninger til dag? Jeg er spændt.
For det første er jeg rigtig, rigtig spændt, og jeg er også fortrøstningsfuld, for vi har haft en stor audition jo for over et halvt år siden, og der var meget, meget flot repræsenteret, simpelthen næsten det dygtigste af den bedste audition, jeg nogensinde har oplevet faktisk. Men det kræver jo, det er, at man har en retning i sådan et stort projekt, og det er jo min opgave inden for det musiske. Det svarer til, at vi alle os mennesker, vi går ind på et bjerg, samtidig ned ved bunden, og så når vi når den 4. oktober premiere, så skal vi alle være så tæt på toppen som overhovedet muligt. Og det kommer vi. Sejt. I dag er første øvedag, hvor vi skal få lov til at se og ikke mindst høre, hvordan musik og sang passer sammen i en musical. De er faktisk lige gået i gang herinde ved siden af, så lad os gå ind og høre med. Christian er en travl mand i dag. Han skal både instruere ensemblet, og så skal han øve med Maria Lucia og Johannes. Lyder skide godt. Thanks! Nu har I haft jeres første øvedag. Hvordan synes I, det er gået? Godt. Altså, det er jo altid, ja, det er jo altid en sådan en proces, hvor man skal finde ind i materialet og finde ind i den her gruppe mennesker, som vi nu er samlet om det her fælles projekt. Ja. Så det er jo altid, heldigvis, de fleste forestillinger, man laver, så starter man jo lidt blidt ud. Har der været nogle udfordringer? Jeg ved, i forhold til dig, Johannes, der var et eller andet med en tone, noget med et på, du ikke rigtig kunne ramme. Eller, jeg ved ikke rigtig, hvad det var, der gik galt. Kan du lige fortælle lidt om, hvad det var, der skete? Jo, jamen det er jo bare, når der lige pludselig kommer en anden stemme ind over, så bliver det jo så bliver det en helt anden fornemmelse at stå med de der sange, ikke? Hvor man er to, der skal klinge sammen, og selvfølgelig skal ramme de rigtige toner. Ja. Så det var sådan set bare det, at den stemme, som Maria synger i den duet, fordi det jo er to forskellige stemmer, den gjorde noget ved min måde at opfange tonerne på, som gjorde, at jeg lige skulle finde det, ikke? Og finde ud af, hvor det lå i forhold til, hvad Maria synger. Og Maria siger, at der var faktisk også en udfordring med dig. Noget med et rangregister, der var væk. Man mister jo sin stemme af mange årsager, men i hvert fald for mig, hvis ikke jeg har fået nok søvn, eller hvis jeg er meget stresset, eller sådan noget, så mister jeg gerne mit rangregister. Og det er der, hvor du gerne vil, du vil gerne kunne lege med din stemme, så vidt muligt, gerne føle dig så fri som overhovedet muligt. Så hvis jeg synger en høj, altså en kraftig tone, så vi også gerne kunne synge den med en lidt sværere effekt. Og det er så det, der er væk. Det kan du så lige... Yes. Ah, ah. Så der kommer ingenting lige meget, hvad jeg gør. Om Johannes får styr på sit på, og om Marie Lucia får sit rangregister tilbage, bliver meget spændende at følge med i. Nu er det en uges tid siden første øvedag, og det er allerede blevet tid til at invitere pressen til at komme og se et par af numrene. Det er med til at reklamere for stykket, og dermed bliver det også sat ordentligt gang i billetsalget. Pressen var tydeligvis begejstret. Næste gang skal vi se, hvordan man arbejder med scenografien, og hvilke udfordringer det har givet. Vi skal se, hvor meget lyd og lys betyder på scenen, og så skal vi selvfølgelig se, hvordan det går med skuespilprøverne. Når de har fået styr på de sidste ting, følg med næste gang bag det flyvende tæppe.